Velkommen til. Mit navn er Brian Andersen. Jeg sidder her i EDC Poul Erik Bech i Køge. Jeg vil lige kort præsentere agendaen, inden min kollega Josef går på. Og vi starter med at høre kort om markedet. Der vil Josef, som er vores Head of Research, komme ind på. Og så vil han også samtidig gå ind og berøre vores forventningsanalyse, hvor vi er ude og spørge 1100-1200 forskellige omkring, hvordan de ser markedet. Derefter har vi fået en gæstetaler i form af Marie Stærke, som går ind og fortæller en masse spændende omkring, hvordan og hvad der sker her i Køge Kommune og omegn. Og til sidst vil jeg lige runde af og sætte den lokale vinkel på og sige, hvordan ser vi det lokalt som erhvervsmægler her i Køge. God fornøjelse. Hej, jeg hedder Josef Alberti, og jeg er ansat som Head of Research her i EDC Erhverv, Poul Erik Bech. Jeg glæder mig til at vise jer vores forventningsundersøgelse 2021, som er den 6. i rækken, som vi har lavet. Hvis vi starter med at kigge på data- og deltagerfordeling, så ser vi, at vi igen i år har fået over 1200 besvarelser, så vi har et rigtig godt statistisk grundlag til at kunne svare på de spørgsmål, der bliver stillet. Deltagerne de fordeler sig cirka hver anden vest og hver anden øst for Storebælt, og det samme om de er investorer eller ikke investorer, og lejer eller ejer. Kigger vi på antallet af ansatte i de virksomheder, hvor de arbejder, jamen så er det typisk nogle mindre virksomheder op til 25 ansatte, som har besvaret vores spørgsmål. Hvis vi kigger på forventningerne til priserne i 2021, jamen så er det måske ikke overraskende industri og logistik og boligudlejningsejendom, som der er størst tillid til, mens detail har en ret høj andel, 42%, der forventer et faldende niveau. Og det er jo ikke så underligt, når man tænker på de strukturelle forandringer, som detailbranchen er ved at gennemgå nu her. I forhold til vores egen undersøgelse på transaktionsvolumen, jamen så ser vi, at 2020 egentlig er meget godt med. Vi har haft de første tre kvartaler haft et niveau, som er meget lig niveauet i 2019, hvor der især har været boligudlejningsejendom og industri- og logistikejendom, som har klaret sig godt i år. Der var et fald, som var mærkbart i forbindelse med nedlukningen af landet i marts og april, men vi er faktisk kommet ret godt igen. Og det passer egentlig meget godt med de besvarelser, som vi har fået i forhold til, om deltagerne forventer at bruge flere eller færre penge på ejendomsinvesteringer i 2021. Der ser vi, at cirka hver anden regner med at bruge flere penge, mens en fjerdedel cirka vil bruge, eller godt en fjerdedel vil bruge uændrede mængder i forhold til 2020. Og hvis vi kigger på, hvilke typer ejendom, som der er de mest interesserede i, jamen så er det primært boligudlejningsejendom, blandet ejendom og industriejendom, som er de mest populære. Hvis vi kigger på detail igen, jamen så er den ikke så overraskende, ikke så populært. I forhold til de her ældre boligudlejningsejendom, der har vi i år spurgt ind til paragraf 5, stykke 2, den populært kaldet Blackstone-lov, hvilket er et indgreb mod kortsigtede investeringer i ældre boligudlejningsejendomme. Der blev der indført blandt andet en karensperiode på 5 år, en fjernelse af væsentlighedsprincippet, hvilket muliggjorde, at lejeniveauet kunne være 10% over, eller op til 10% over markedslejen, og så et krav om en forbedring af energimærke. Der ser vi, at 50% fortsætter med at købe de her ældre boligudlejningsejendomme, mens 42% kun har ændret strategi og kun køber nye boligudlejningsejendomme, og 8% er mere tilbageholdende for at købe ældre boligudlejningsejendomme. Altså, så har det haft en effekt, men der er stadigvæk interesse for at købe de her ældre boligudlejningsejendomme. Hvis vi kigger på rentesatserne, jamen i modsætning til sidste år, hvor der var langt flere, der forventede, at de kommer til at falde i løbet af næste år, så ser vi en ligelig fordeling, hvor hele 80% forventer et uændret niveau. Og
Det er måske meget godt set, fordi renterne de er på et meget lavt niveau pt. Finansiering er til gengæld blevet væsentligt sværere her i løbet af de sidste par år. I vores nuværende forventningsundersøgelse, så er der hele 36%, der opfatter mulighederne for at få finansiering til ejendomsinvesteringer som sværere, end de er i dag, eller de tror, at de kommer til at være sværere. Så vi ser stigende begrænsninger i forhold til at få finansiering. Med hensyn til tomgang, ser vi, at to tredjedel cirka forventer ikke forventer øget tomgang, mens en tredjedel forventer en stigning i tomgang. På højre side ser vi tomgang for kontor, detail og industri. Og der ser vi, at kontor har højeste tomgang lige efterfulgt af detail. Og de har lige oplevet en stigning her i løbet af det sidste kvartal, hvilket hænger lidt sammen med covid-19. Industri og logistik derimod har haft et jævnt niveau på 2%. Og alle de her tomgangstal, det kommer så fra Ejendomstorget. Hvis vi kigger videre på virksomhedernes besvarelser, ser vi, at 26% ønsker at bruge flere penge på erhvervslokaler her i 2021, hvor sidste år var niveauet på 50%, altså et fald omkring det her ønske om at bruge flere penge. Og hvis man ser på forventningerne på, at lejeniveauet vil stige, jamen så ser vi, at det er højst for industriejendom og lavst for kontorejendom. Går vi videre til, om ejerne de vil bruge flere eller færre penge på erhvervslokaler, og på den anden side, om lejerne vil bruge flere eller færre penge, jamen så svarer de stort set det samme, nemlig ca. 60%, der siger, at det er uændret, godt en fjerdedel, der siger flere penge, og så 12-17%, der vil bruge færre penge. Altså kommer der, hvis vi kigger på det store billede, kommer til at blive brugt enten uændret eller flere penge på erhvervslokaler næste år. På flytteaktiviteten, der er der rigtig mange, der er interesseret for at flytte. Lige knap en tredjedel, hvor der er cirka hver tiende, der påtænker at flytte i 2021, og 20%, der regner med at flytte inden for de næste to år. Og de væsentlige årsager, det er stadigvæk, at folk mangler plads. Det var det samme sidste år, eller at de nuværende lokaler ikke har den rigtige profil i forhold til virksomheden. Så rigtig stor flytteaktivitet forventes her i de kommende år, cirka 10% om året. Hvis vi kigger på fordelingen i forhold til, hvis man er ejer og går over til at leje en ejendom, jamen så er det cirka 44%, der siger, at det kunne de være interesseret i. Og omvendt, hvis man er lejer, er der større interesse for at komme til at købe en ejendom i stedet for at bo til leje. Det er der 58, der svarer. I år har vi haft et tema om bæredygtighed. Her har 65% angivet, at bæredygtighed der har en betydning for deres valg af investering. 75% af de investorer, der investerer i kontorejendom, de angiver, at bæredygtighed har en betydning. Og især de større virksomheder har mere fokus på deres bæredygtighed. Det kunne for eksempel være sådan en certificering som den her DGNB-certificering, hvor de går ind og kigger på miljømæssig, økonomisk, social, teknisk og proceskvalitet. Her på grafen kan vi se, at det for 8% har en høj grad betydning for ejendomsinvesteringer, og det kun 35% har ingen betydning. Altså to tredjedel af ejendomsinvestorerne, der har det bæredygtighedscertificering en betydning for deres investeringer. Det var så gennemgangen af vores forventningsundersøgelsen 2021. Vi håber, I vil tage godt imod de næste taler. Hej, jeg hedder Marie Stærke, og jeg er borgmester i Køge Kommune. Og jeg glæder mig rigtig meget til at fortælle om, hvad det er, der sker i Køge Kommune i de her år her, og hvad det er, I kan forvente, der kommer til at være af boligudvikling i omkring Køge by og i hele Køge Kommune.
I er jo kommet til en kommune her, hvor der sker virkelig mange ting. Vi er i gang med en større transformation, som i virkeligheden har varet igennem 25 år siden, at vi satte os for at have nogle målsætninger for vores kommune. Herunder en ny bydel nede ved havnen, en kæmpestor havneudvidelse, en udvikling af vores transportcenter og en række andre ting. Men noget af det, som også er, hvad kan man sige, faldet ned i turbanden hos os her i Køge, er, at staten for 10 år siden besluttede at lægge deres nye jernbane via Køge frem for andre veje. Det betyder, at vi har en helt ny Køge Nord station og en helt ny jernbane, hvor det tager lige omkring 22 minutter i dag og kortere tid i fremtiden at komme fra Køge og til København. Region Sjælland placerede sit hovedsygehus i Køge, så vi er ved at bygge vores store universitetshospital i Køge også. Og vi har fået en motorvejsudvidelse, og inden for de næste 10 år, der åbner Femern Bælt-forbindelsen. Og det betyder, alle de her ting her, at der sker rigtig meget i Køge, og der er en kæmpe udvikling i gang, men også på vej. Men jeg vil prøve at søge blikket lidt mod, hvordan ser boligudviklingen så ud i de kommende år i Køge. Hvis man kigger på Køge sådan, overordnet set på kortet, så har vi sådan nogle orange og røde klatter, som er et udtryk for, hvor er det, vi satser på at boligudvikle, hvornår. Og det handler jo for os om at have sådan et overblik over, at de forskellige områder ikke bliver udviklet på samme tid. Det giver ikke rigtig nogen mening i konkurrencemæssig forstand. Men også, at vi som kommune kan styre udviklingen i de forskellige områder. Det handler jo også om, hvornår vi er parat med den infrastruktur, der skal følge med for eksempel. Men også, at daginstitutionsområdet, folkeskoler osv. kan følge med i den kapacitet, der jo nødvendigvis er brug for, når vi også udvikler en kommune. Og her får I så sådan et ret godt blik over, hvor er det, at vi udvikler Køge, hvornår. Og her kommer jeg så med det første udtryk, som I sikkert er stødt på før, men hvor jeg bliver nødt til at sige, at fingerplanen betyder noget. Det er jo det her statslige plandokument, hvor det er, at staten styrer os som fingerplanskommune til, hvor vi må udvikle os henne, hvornår. Og der sker den største udvikling i det, vi kalder køgefingeren, som man skal forestille sig sådan Danmarkskort med en hånd henover, og hvor tommelfingeren det så er køgefingeren. Og det er absolut i den finger, at den største udvikling sker. Og her får I så et begreb om det. Vi prøver også at udvikle i nogle af vores mindre byer i Køge Kommune, men der er staten lidt mere tilbageholdende med at give os lov til at udvikle der. Her ser I så en graf over, hvordan vi forestiller os boligudviklingen i Køge, og I kan se også, at de to største bjælker er lysegrønne og gule. De lysegrønne er tæt lavt byggeri, og de gule det er etagebyggeri, og det er det, vi primært satser på i de kommende år. Det betyder ikke, at der slet ikke kommer parcelhusbyggeri, for det kommer der også noget af, og det er også det, vi oplever af efterspurgt. Og det er sådan mere jævnt mængden af parcelhusbyggeri, hvor at det som sagt er etagebyggeri og tæt lav, vi bygger i primært stiller til rådighed i de kommende år. Vi forventer frem mod 2035 at være 10.000 flere borgere, end vi var i 2017. I dag er Køge Kommune på lige omkring 62.000 indbyggere. Og her der zoomer vi så lidt mere ned på Køgekortet, nemlig Køge Kystområdet. Køge Kyst er et byudviklingsselskab, som Køge Kommune ejer sammen med Realdania, og hvor vi udvikler det gamle stationsområde, vi udvikler det gamle havneområde, og så har vi også en meget stor parkeringsplads, som er et tidligere erhvervsområde, også kaldet Koldstrupgrunden. Stationsområdet det er primært til detailhandler, og der er stort set udbygget. Der er et areal, der bliver sat til salg inden længe, men ellers er det stort set udbygget til det, vi kalder centerformål og boliger. Så har vi Sønderhavnområdet, hvor det er, at det primært er boliger og rekreative formål, og her er boligudbygning også godt i gang. Målsætningen er, at vi har bygget i omegnen af 1200-1500 boliger, når hele projektet er færdigt, og forventeligt, at 3000-3500 borgere er flyttet ind i boligerne.
Koldstrup-runden er udlagt i kommuneplanen til at primært at være erhvervsformål, detailhandel og også gerne et hotel. Så der er mulighederne lidt anderledes. Området det er som sagt i fuld gang med at blive udviklet. Vi har den nordlige del af stationsområdet, som lige nu er ved at blive udbygget. Og så har vi en stor del af Sønderhavn, og så det vi kalder SH4, Sønderhavn 4, som er på den gamle kemityl-grund, og hvor Pension Danmark har købt arealet og udvikler i omegnen af 500 boliger her. Noget af det, vi mangler, det er den nordligste del af Sønderhavn. Så mangler vi at udbygge den maritime halvø, som primært tænkes til sådan kulturelle fritidsformål. Så har vi den sydlige del af stationsområdet, som bliver formentlig sat i udbud inden ret længe. Og så har vi altså Koldstrup-grunden, som formentlig har et lidt længere perspektiv. Boligtyperne det er alt sammen etageboliger, og vi forventer altså at være færdigudviklet i løbet af de næste 10 år. Her ser I sådan lidt eksempler på, hvad der er bygget dernede på Sønderhavn-området. Og 2020 har absolut været det mest travle år. Der har vi ikke mærket så meget til corona lige her. Der er 5 byggerier på Sønderhavn allerede, 334 boliger, og altså et byggeri i stationsområdet, som er ca. 30 boliger, og det ligger i forbindelse med detailhandel. 2021, der bliver forventeligt lidt mere roligt, end det har været i 2020, hvor det er, at 2 nye byggerier ser hverdagen komme frem. Og her har vi det nyskabende boligprojekt, der hedder Fællesbyg, hvor det er en række borgere selv er gået sammen om, at man springer ligesom developer-delen over. Det er nok ikke så interessant for jer, men ikke desto mindre, man springer developer-delen over og har som gruppe af private investorer, hvor man selv skal flytte ind. Dialogen, den direkte dialog med entreprenører osv. Et meget, meget interessant projekt, hvis man spørger mig. Og så, som jeg allerede har været inde på, så bygger Pension Danmark altså 5 boligbyggerier og i omegn af 500 boliger, og det kommer forventeligt til at ske fra 2022 til 2025 og frem. Så bevæger vi os længere nordpå og til Køge Nord-området, og det er altså her, hvor den nye jernbane kører, og hvor vi har den nye station, Køge Nord Station. Og den er åbnet, og togene kører planmæssigt. Vi har allerede sat noget i udbud og har også solgt nogle arealer, men det bliver et meget stort areal, også noget større end Køge Kyst. Vi forventer et sted mellem 1.500 og 2.000 boliger, når først det står færdigt, men det er altså ikke helt færdigt sådan planlagt. Det er en del af vores kommuneplan, og der er også lagt lokalplaner for flere områderne, men det er altså ikke fuldstændig fastlagt endnu, præcis hvor mange boliger der kommer. Det er primært, altså lige nu er det sådan ret meget bar mark, og så stationen. Men vi kommer til at udvikle det omkring stationsområdet, omkring byen, der hedder Ølse Magle, og så er der i dag 2 fredskove, og de vil fortsat være der fremover, så der er også sådan meget naturskønt i området. Vi investerer også nogle offentlige kroner i det. Det bliver i form af noget daginstitution, idrætshaller osv. Der bliver også noget sådan kulturcenter, forsamlingshusagtigt noget, og vi forventer, at skal investere ud over infrastruktur osv. Vi forventer, at skal investere i omegnen af 300 millioner kroner. Vi forventer også, at der kommer en række nye arbejdspladser, 6.000-7.000 nye arbejdspladser, hotel- og konferencefaciliteter og 3.000 kvadratmeter detailhandel. Her der dykker vi lige lidt tættere på Køge Nord, og hvor I kan se, der er et større erhvervsområde. Det er primært transport og logistik, men selvfølgelig lavet i respekt for det boligområde, der kommer til at være lige ved siden af. I fornemmer, at der er sådan en vis bølgeform, og det er 2 gravhøje. Det er også et område, der er historisk. Og de her gravhøje skal jo selvfølgelig bevares, men det bidrager i virkeligheden også til at være en meget fin overgang imellem erhvervsområdet og boligområdet. Og så har vi altså stationsområdet, hvor det er, at vi tænker sådan, kontorfaciliteter, virksomheder, koncerner, der kan bo til leje og have deres virksomhed derfra, fordi det er meget effektivt at komme frem og tilbage. Man er lige ved motorvejen, og man er lige ved den her nye Køge Nord station. Og så forestiller vi os altså også hotel og dagligvarebutik.
Første etape af boligerne er på 25.000 etagemeter. Her kan I sådan se, der er sådan en rød afgrænsning, og det er det første boligområde, der har været sat i udbud, og som sagt er det ca. 25.000 kvadratmeter, og grundene udstykkes som storparceller af minimum 3.800 kvadratmeter i to klynger, og vi forestiller os boligklynger af ca. 10-20 boliger i maks. 2 etager, undskyld. Og vi ville blive glade, hvis man kunne flytte ind fra sådan 22-23 stykker. Og vi forventes i øvrigt, at næste udbud af boliger kommer her i løbet af efteråret/vinteren i år. Vi forestiller os mange forskellige typer af boliger, både ejer, lejer, almene boliger. Også meget gerne prøve at bygge videre på noget af det her med bofællesskaber og byggefællesskaber. Vi er meget åbne over for anderledes måder at bygge boliger på og investere i boliger på, fordi vi tror på i Køge Kommune, at mangfoldige byer det er med til at skabe gode byer og en god kommune. Og så planlægger vi altså også med daginstitutioner og ældreplejecenter. Hvis vi så dykker lidt længere sydpå tilbage til Køge by, så arbejder vi også meget med en fortætning af Køge by. Køge by er enormt interessant og attraktiv for mange at bo i, og vi vil faktisk gerne se, om vi kan få endnu flere boliger skabt i Køge by. Her er et eksempel på Nørre Boulevard, som er en af indfaldsvejene til Køge by. Her har ligget en gammel Irma, og helt historisk set har det faktisk været en gammel autohandler. Og her er der så i gang med at blive bygget nyt etagebyggeri med 24 ejerboliger, og eftersom jeg selv er nabo, så kan jeg hilse at sige, at de er gået i gang, og vi forventer altså, at de er opført i løbet af 2021. Et andet eksempel på fortætning, det er faktisk i forbindelse med Køge Kystprojektet og stationsområdet, hvor vi her ser Bjerggadebyggeriet, hvor der opføres 8 ejerboliger, og de er også i gang med at bygge og forventes, at det bliver færdigt i 2021. Så tager vi til et helt andet sted i Køge Kommune. Vi tager nemlig vestpå til Borup, som er en helt klassisk dansk provinsby og med regionaltog i kanten af byen, hvor man kan komme til København på omkring 40 minutter, og hvor der også er motorvej til København. Og her er der en række nye boligområder, som bliver bygget. Her ser I Borup Tuen, som den ligger et enormt smukt landskabeligt, nærmest sådan lidt dalagtigt område. Og her bliver udstykket 25 parcelhuse, og de er også i gang med at bygge, og vi forventer at være færdige i løbet af 2020-21. Her har vi så Møllebankerne, hvor vi både ejer noget som Køge Kommune selv, og så er der også en privat udstykker. Og her forventer vi i løbet af årene at udstykke omkring 200 boliger, og det er både parcel- og rækkehuse, og vi snakker om ca. 20 boliger årligt fra næste år og frem. Så tager vi lidt fra vest og øst på til Lellinge, som er lige i krydset mellem Vestmotorvejen og Køge Bugt Motorvejen og Sydmotorvejen. Og her har en developer købt den gamle skolegrund og SFO og bygger 23 rækkehuse i løbet af næste år, og så kommer der yderligere 17 i løbet af 2023. Så tager vi nordpå igen til Ølse Magle, som er byområdet lige ved Køge Nord station. Og her er vi i gang med sådan en afrunding og fortætning af området. Og det sker lige omkring Ølse Magle landsby, hvor at der bliver bygget 40 parcel- og rækkehuse, og det er også ca. 10 boliger årligt, og de er også gået i gang derude. Det var sådan lidt om nogle af de ting, der er i gang, og vi prøver at forfølge nogle af de trends, som vi også ser er efterspurgt. Jeg var lidt inde på det her med, at vi meget gerne vil bygge mangfoldigt og anderledes og med skæve vinkler. Det er jo i hvert fald én trend. En anden trend, som vi ser ligesom mange andre steder, det er efterspørgslen på ældre og singleboliger. Og det betyder jo meget for, hvordan vi som kommune skal planlægge, og det er vi meget opmærksomme på, at den efterspørgsel er enormt stort.
Vi er også opmærksomme på efterspørgselen på de her bofællesskaber, især for den lidt ældre gruppe af befolkningen, som gerne vil flytte fra sit parcelhus, men også gerne blive i lokalområdet og i det netværk, man har oparbejdet. Og hvordan kan vi som kommune sørge for, at der er arealer til rådighed til den slags efterspørgsel? Vores interesse er jo både at holde på borgerne, men jo i virkeligheden også at få frigivet de parcelhus, som så er i de eksisterende byer, til nye børnefamilier, som vi jo også gerne vil tiltrække. Og så er der jo selvfølgelig en voksende bevidsthed omkring klima, og vi er meget optaget af, at de boliger, der bliver bygget klimavenligt, og vi blandt andet vores Køge Nord-område er DGNB-certificeret, og det er sådan nogle ting, som vi også kommer til at kigge mere på i de kommende lokalplaner, som vi kigger i, at vi kommer til at stille højere krav til at bygge klimavenligt, og at man i øvrigt, når man er flyttet ind, kan leve klimavenligt. Så er vi som by, Køge By, Midtby er en fin gammel handelsby, hvor vi har gjort rigtig meget ud af at bevare den lokale handel. Vi er selvfølgelig voldsomt udfordret, ligesom alle andre steder, af nethandel. Og her der går vi meget op i som kommune, at den planlægning, vi laver, skal kunne konkurrere med den stigende nethandel, som der er. Forstået på den måde, at vi kommer ikke til at udvikle alle mulige nye detailhandelsområder. Vi fokuserer på ét område, men så til gengæld at gøre det virkelig lækkert og attraktivt, sådan så det er, at vi fortsat har en handelsby, der overlever. Og det, den detailhandel, vi så planlægger efter, den bliver jo selvfølgelig så placeret rigtigt i forhold til byernes udvikling, og ikke i forhold til, hvor man lige synes, man kan udkonkurrere den nærmeste anden detailhandelsbutik. Det går vi meget op i Køge, og det er noget af det, som er vores bidrag til at prøve at passe på den handel, vi har, som vi fortsat meget gerne vil have. Noget af det, som vi også har gjort meget ud af, også historisk set i Køge, og som vi bliver ved med, det er de nye, især de større boligområder, vi planlægger. Vi har erfaringerne fra Køge Kyst. Nu kommer Køge Nord, som jeg har omtalt snart. Det er, hvad er det for et område, vi gerne vil have, når det først er færdigt? Hvordan forestiller vi os, at de mennesker, der skal bo der, lever et liv og har en identitet i et byområde, som gør, at det er rart at være der? For os handler det ikke kun om de bygninger, der kommer til at stå, og hvordan vejene falder og trafikafviklingen sker. For os handler det også rigtig meget om, at når folk flytter ind, og når de går ud af deres huse, hvordan kan vi så skabe rammerne for et rigtig fedt fællesskab? Og det betyder jo rigtig meget for et områdes attraktivitet. For eksempel i form af kulturaktiviteter, mulighederne for at bevæge sig, mulighederne for at mødes forskellige steder, dejlige byrum, forsamlingshuse osv. Det er noget af det, som vi går virkelig meget op i Køge Kommune, og som I kan forvente af os som planmyndighed. Og det er jo selvfølgelig interessant, hvordan alle de her ting påvirker os som planlægger, men det er også noget af det, som vi har besluttet os for at være en drivkraft i at tænke over, hvordan er det, at det endelige byområde også skal være at bo og leve i, og hvordan får vi skabt en god kultur omkring vores nye byer. Hvis man sådan skal kigge længere ud i fremtiden, så har vi en række nye boligområder, som er på vej, og byområder, som er på vej, og det handler om den her tommelfingeren, hvor det er, at vi i fingerplanen 2019 fik lov til at forlænge tommelfingeren, hvilket betyder, at vi har haft følge med i fingerplanen. Og nu er der sådan tre store cirkler her på skærmen ved siden af mig, og det viser sådan de områder, vi kalder Herfølge Vest og Hastrup Øst, og så et areal nord for Køge. Vi er ikke ude i Køge Nord, vi er tættere på kysten, og for lokale køgeborgere ved man, at det er der, hvor Sun Chemical ligger i dag, og som ønsker, sådan der er vi godt ude i fremtiden på den anden side af 25, og udvikle et boligområde der også. Hvis vi bevæger os sydvest på, ud i Herfølge Vest, så er vi i den cirkel, vi ser på kortet her. Herfølge Vest er lidt ligesom Borup i forhold til, eller Herfølge er ligesom Borup, sådan en klassisk provinsby, stationsby, og hvor det er, at jernbanen er en, ligesom skærer byen af. Det kan I også se på skærmen her ved siden af mig, hvor det er den ene side, det er nærmest sådan en halvmåne, og den anden side, der kan man se, at der er en cirkel. Og det er cirklen, vi prøver at gå efter, altså at udvikle Herfølge på den anden side af jernbanen og bygge noget stationsnært byggeri.
Her er der mange forskellige grundejere. Køge Kommune ejer et stort areal. Peter Aalbæk ejer også et forholdsvis stort areal. Og så har vi en række andre mindre jordejere, som er en del af den her planlægning. Og det er meget interessant i forhold til min tidligere pointe om, hvad er det for et byområde, vi ønsker os? Hvordan er det, man skaber en fællesskab og en kultur det sted, som folk skal flytte ind? Det går de her grundejere rigtig meget op i, mindst lige så meget som Køge Kommune gør. Og der er et meget interessant sådan fællesskab, der er oparbejdet omkring at få udviklet det her område til et rigtig fedt byområde i fremtiden. Der er rigtig meget, der ikke ligger på plads endnu, og der er også rigtig meget, hvor vi er enige om nogle af de sådan helt overordnede visioner om, at det ikke bare skal være en række boliger, og så flytter folk ind. Nej, det skal være et virkelig fedt byområde, hvor det er, at man har nogle stærke fællesskaber. Det er jo sådan, så den jernbane, der kører i Herfølge, det er den, vi også lokalt kalder Lille Syd. I dag kører det tog imellem Næstved og Roskilde. I fremtiden kommer det tog til at køre fra Næstved til København, og det gør det fra ca. 2024 frem. Og det betyder faktisk, at Herfølge her vil have 29 minutter fra stationen og til København i fremtiden. Og derfor er det jo i fremtiden et rigtig, rigtig attraktivt område. Så bevæger vi os lidt længere østpå til det, vi kalder Hastrup Øst. Det er primært ejet af private grundejere, Jesper og Claus Bælum, som gerne vil udbygge det her område til sådan en blanding igen af forskellige boligbyggerier, både tæt lav og åben lav byggeri. Og det bliver et rigtig interessant område også at udvikle. Og her er vi meget opmærksomme på, at både Hastrup Øst og Herfølge Vest kan udvikles i samklang med hinanden og parallelt med hinanden, men jo uden at være i konkurrence med hinanden på en måde, som ikke er sund for markedet. Vores hensigt som planmyndighed fra Køge Kommunes side er at have mange forskellige produkter på hylderne, og hvor det her område, Hastrup Øst primært, som sagt er åben lav og tæt lav, så er det i Hastrup Vest en lidt anden målgruppe og formentlig både tæt lav, men også etagebyggeri. Og på den måde prøver vi også at som planmyndighed og som i samarbejde med grundejerne at stille arealerne til rådighed på en måde, så vi hele tiden har et bredt udvalg på hylderne. Så går vi op til det her gamle industriområde, der hedder Sun Chemical arealet i Køge Nordøst. Og det har som sagt et lidt længere perspektiv. Vi forestiller os lige nu noget etagebyggeri. Der er en række miljøforhold, der skal være styr på. Det er som sagt det gamle industriområde. Man kan jo være bekymret for grundforurening med videre. Det har Sun Chemical et rigtig godt begreb om, og har mange fine undersøgelser på det i forhold til at få oprenset grunden godt. Og noget af det, vi skal tage stilling til i forhold til, hvordan vi får udnyttet det her område bedst muligt, det er tætheden, og det er boligformerne, og så er det også noget detailhandel. Om vi skal placere noget detailhandel her. Det er et stort boligområde i forvejen, hvor der er mange parcelhuse, og med det her tiltag vil der komme endnu flere beboere og en endnu større efterspørgsel på detailhandel. Så det er også noget af det, vi kigger ind i, men det har som sagt et lidt længere perspektiv. Det var, hvad jeg havde at sige om Køge Kommune og Køge Kommunes udvikling i de kommende år. Som I kan høre, så sker der rigtig meget. Vi har mange planer for vores kommune. Indtil videre har vi kunnet leve op til alle de planer, vi har, og med bred politisk opbakning, meget bred konsensus om, hvilken udvikling det er, Køge skal være i, og hvilken vej vi er på vej henad. Når vi laver vores kommuneplaner, når vi laver vores lokalplaner, er der meget stor konsensus politisk om, hvad det er, vi vil. Og vi tager hellere en omgang mere og lidt mere diskussion, hvis det er, der ikke er politisk enighed, end at vi bare haster ting igennem. Fordi vi tror på, at vi som kommune og planmyndighed er meget mere troværdige at samarbejde med og også relevant at investere i, når det er, man kan være sikker på, at vinden ikke lige skifter, fordi at et byråd skifter. Vi formår at tænke lidt ud over vores egen næse. Mange tak for ordet. Hej igen. Nu har jeg fået lov at fortælle lidt omkring market update her på Køge. Og jeg vil starte lidt og følge op på det, Maria sagde omkring, hvordan demografien er hernede i Køge. Og som I kan se her på grafen, jamen, så har vi en rigtig, rigtig stor befolkningstilvækst hernede i Køge. Og mange af de mennesker, vi oplever, der faktisk kommer, jamen, der er over 20% af dem
oplever vi faktisk kommer ind fra Københavnsområdet. Der kommer også mange fra de omkringliggende kommuner, men vi oplever som sagt en rigtig stor tilvækst. Og vi kan se herovre på planchen, at lige nu er vi den 24. største kommune i Danmark. Men på sigt forventer man altså, at den her vil gøre, at man bliver en endnu større kommune. For lige nu der er vi faktisk på 19. plads i forhold til vækst. Så det bliver spændende at følge den på sigt. Her kan vi også se, hvordan det er fordelt på alder, og der kan vi faktisk se, at det er især de ældre, der på sigt vil være flere af. Det er også det, Maria kom ind på i forhold til udvikling med seniorboliger. Det oplever vi også rigtig meget, at der er rigtig mange kunder, som efterspørger de her seniorboliger og grunden til at udvikle det på. Så det bliver også spændende at se, hvad der udvikler sig her. Her har vi taget lidt med for at se, hvad er det for en ejendomsbestand, vi har hernede i Køge på nuværende tidspunkt. Og kigger man her i grafen, så man kunne se, at der er blevet bygget rigtig meget. Og det er selvfølgelig primært borget af det på erhverv, primært borget ude i Skandinavisk Transportcenter, hvor der er bygget rigtig mange store lager- og logistikejendomme. Man kan også se, at der på nuværende tidspunkt faktisk er en masse under opførsel, og derfor vil det fortsætte være en rigtig spændende vækst hernede fra. Så vi glæder os til at se udviklingen. På den her planche, jamen der kan vi faktisk se lidt på erhvervsdemografien. Og det vi kan se, det er, at antallet arbejdssteder er steget. Og kigger man i forhold til landsgennemsnittet, som ligger på omkring 3,7%, jamen så er vi her i Køge op på langt over 10%. Man kan også se, at antallet af jobs er steget rigtig meget. Landsgennemsnit på 8,5%, hvor Køge boomer helt op og dobler op og ligger på 18,1%. Så det er rigtig dejligt at se den vækst. Så lidt omkring, hvad der sker i Køge. Marie var rigtig inde på rigtig mange spændende projekter, og det her med fingerplanen og det her med tommelfinger osv., og den større transformation, som man har været igennem i de sidste 25 år. Det er fortsat et attraktivt område, og vi må sige, især ude omkring campus er der sket meget. Der sker meget ned omkring havnen, men vi glæder os også rigtig meget til at se erhvervsområdet, som kommer til at blive udviklet ude omkring Køge Nord Station, og det, som Maria omtalte omkring de her konferencebyggerier og hoteller osv. og detail. Vi glæder os rigtig meget til at hjælpe en masse kunder med at komme på plads derude. Her har jeg taget lidt med på de enkelte segmenter for at sige, hvordan er prisniveauet i øjeblikket. Den her taget med her, det er på boligudlejningsejendommen, og det kan man se, at omkring 5%, jamen det er der, man sådan ligger på en mellemejendom i øjeblikket på et afkast. Og man kan også kigge ned i nederste, ned i bunden hernede, der kan man faktisk se, hvor meget lejeniveauet er i øjeblikket i Køge omegn. Jeg har taget et konkret eksempel med på en ejendom her. Og her er vi ude at have følge, og have følge er noget af det, som Marie omtalte som et sted, man vil sætte rigtig meget fokus på. Det her med den nye bane. Du kan være på hovedbanegården på en halv time. Og her har vi et eksempel på en ejendom, hvor der i øjeblikket er udlejet, men hvor der faktisk er mulighed for at udvikle en yderligere enhed. Her ligger vi på et afkast på 5,21, og man får en ejendom med 5 enheder i. Så rigtig spændende sag, vi lige har fået ind. Vi har selvfølgelig også en masse kontorer her i Køge, og det vi kan glæde os over her, det er i forhold til den landsdækkende tomgang på omkring 8%, jamen så har vi i Køge, oplever vi kun omkring 4% i tomgang. Vi må dog også sige, at det her med kontor i øjeblikket, kun corona, faktisk også har sat sine udfordringer nogle steder. Derfor kigger man selvfølgelig også andre veje. Den ejendom, jeg har taget med her, er et eksempel på, hvordan man kan udvikle anderledes. Den er i dag udviklet, eller i dag bliver den brugt som kontorejendom, men vil være oplagt til en boligejendom, altså udviklet til bolig. Lokalplanen giver allerede mulighed for det, og det er noget af det, vi ser i øjeblikket, at investorerne kigger efter. Det er ejendom som den her, hvor man faktisk kan omdanne og gå ind og omdanne til bolig. Det, man skal være opmærksom på, sådan som den her, er, at tilbage i 91 var den jo erhverv, og det vil sige, at der er fri huslejefastsættelse, hvilket jo også gør det som en attraktiv forretning. Så ja, en spændende sag. I Køge har vi også masser af detail. Meget af det er selvfølgelig samlet inde i det gamle centrum, inde i den hyggelige del af Køge, hvor man har en masse detaillejemål. De er rigtig attraktive, og lige nu oplever faktisk ikke den store tomgang derinde. Som vi kan se på grafen her, er det en tomgang for hele Østsjælland, men her i Køge oplever faktisk ikke, at der er vanvittigt stor tomgang. Omvendt oplever vi også, at der kommer til at ske en spændende udvikling, så der er rigtig mange, der har lyst til at komme ned og være en del af Køge, især ned omkring stationsmiljøet. Det vi selvfølgelig kan blive udfordret af i den kommende tid, det er jo selvfølgelig corona. Og der er også en række af de detaljer rundt omkring, som begynder at gøre opmærksom på, at de er alle presset. Vi oplever flere og flere af de lokale, som har ejendommene, faktisk begynder at henvende sig til os og spørge, om vi kan hjælpe dem til at leje ud. Og det vil vi selvfølgelig meget gerne hjælpe med.
Kigger vi på industri, jamen så kan man sige, at med den beliggenhed, vi har lige nu, jamen så ligger vi jo rigtig attraktivt. Det er motorvejen nært. Det gør, at der er nem adgang til både det europæiske marked og det skandinaviske marked og til infrastrukturen i Danmark. Og det gør, at der er rigtig mange, der finder det attraktivt. Der bliver bygget rigtig meget i vores område ned langs motorvejen, men det bliver også afsat. Her har jeg taget en konkret ejendom med, og det er på Silovej i Karlslund, hvor man har en ejendom, som er på 19.000 kvadratmeter i grundareal. Den kan faktisk udstykkes i flere matrikler, og det er med til at understøtte det her og hjælpe nogle af de her erhvervsdrivende, som rigtig gerne vil etablere sig lige det her i smørhullet, hvor vi er tæt på motorvejen omkring Femudvidelsen osv. Her ser vi en række af de igangværende projekter, som er omkring Køge Nord. Og som jeg omtalte tidligere, er der især omkring Køge Nord station, kommer der at ske rigtig meget på erhvervsområdet. Men der har også været rigtig stor søgning mod kontorbyggeriet, som har været nede omkring stadion. Og det bliver også spændende at se det videre forløb med stadionbyggeriet dernede. De er jo ved at bygge de sidste tårne, og må ikke også, vi skal få dem fyldt op dernede med lejre. Her har jeg taget med, for at gøre opmærksom på dem, der ikke ved det, det er, at i Poul Erik Bæk, jamen der kan vi selvfølgelig komme hele vejen rundt. Og det vil sige, at vi har ikke kun mig lokalt siddende her i Køge, jamen vi er jo landsdækkende, og det vil sige, at vi kan både hjælpe med det internationale, vi kan hjælpe med på landbrugssiden, vi kan hjælpe på projektsiden, jamen vi har faktisk det hele. Så ud over at møde mig, den lokale her i Køge, jamen så har jeg mulighed for at tage hele vores bagland med, og det er også derfor, når du møder os ude i marken her fra Køge af, vil du typisk opleve, at vi kommer to medarbejdere ud og giver dig en rigtig god oplevelse. Du kan også finde os på internettet, hvor vi har en hjemmeside, som selvfølgelig løbende bliver udviklet. Der har vi en masse spændende værktøjer. Du kan finde ud af, hvad din bolig er værd. Er der nogen, der søger efter netop det, du har? Og andre specielle features. Så besøg os ind på vores hjemmeside. Men allerhelst vil vi selvfølgelig gerne have besøg af dig, så kom forbi vores kontor. Eller også vil vi meget gerne komme ud og besøge dig. Det var alt for mig. Tak for opmærksomheden.